laver du? Hej. Hvad så der? Hvis I kender mig, så er jeg, du ved, denne. Hvorfor er den rød? Den er da pink. Fordi den er rød, men jeg vil bare gerne sige, hvis I kender mig, så er jeg Maja Nathansen på YouTube. Men jeg kender hende. Hun er først lige begyndt, så er det derfor. Så ja. I kan også skrive Maja Nathansen, så please subscribe til mig og til hende. Nu er det min tur til at tale. Det nu. Tak. Vil du så gerne have mange subscribere? Jeg vil gerne have nogle subscribers til dig. Men jeg kigger på det. Eller, jeg subscriber dig, og jeg hjælper dig. Og så skal du hjælpe mig også. Ja, det ved jeg. For mig op. Nå, men vi viser jer lige noget lige om lidt. Ja, det var så meget prøve at lave mærkeligt, at vi prøvede at det ved. No, det er stedet. Please like, subscribe. Tak. Okay, lad os gå tilbage til min værelse. Ja, det er mig. Jeg skal lige oplade min mobil. Hallo. Jeg håber, den kan nå dertil. Nå ja, jeg kan ikke lave video så, hvis den åbner op. Hvad laver du med min iPad? Kigger på sagerne. Hvad skal vi? Bare sige farvel. Okay. Please, like, subscribe. Jeg vil lidt gøre som Maja. Sådan. Peace out.